Hej så, velkommen til. Mit navn det er Dennis Gamer 625, og velkommen til GunsoCraft. En ny dansk Minecraft-server har set dagens lys, og jeg tænker, at jeg vil sgu godt give jer en lille rundtur her på serveren, lige for at vise jer, hvordan og hvorledes, og hvor og hvordan det hele det fungerer. Det tænker jeg, det kunne jeg godt lige gøre. I stedet for, at jeg bare døber rundt og bygger, så tænker jeg, at det gør vi sgu i stedet for. Så laver vi sådan en lille præsentation og viser lidt rundt på serveren, fordi jeg synes, det er en virkelig, virkelig lækker server. Jeg har brugt rigtig meget tid herinde siden, den gik live i fredags, og det er jo fantastisk, altså det er virkelig, virkelig lækkert. Men som sagt, så er det en server, der ejes af Gonzo, som I kan se her, og Gonzo, det er jo en sammenslutning af danske YouTubers, og der har vi jo både Husum, vi har Brian from Denmark, jeg skulle til at sige Benny One. Vi har Gex, og så har vi selvfølgelig Benny One herovre. Det er dem, der ligesom er trækplasteret her på serveren, kan man så også sige, godt kalde det. Og de har jo deres eget YouTube-star-område. Det tænker jeg, der starter vi ud, tænker jeg, det kunne sgu være en meget god idé, lige at vise det til at starte med. Fordi herude, der har hver af de her YouTubers, de har deres egen SMP-verden. Og som kan se, så herinde, der bor Husum, der ligger så en portal derinde, så man kan hoppe ind i Husums verden. Og derover bor Benny, med en portal til Bennys verden. En ud til Brian, en ud til Robin Samse, og en ud til Gex. Og så er der den her mystiske, der bare står. Og så står der bare Zoom. Så det er spændende. Jeg glæder mig til at se, hvem de putter på der. Det bliver sgu lækkert. Det glæder mig sgu til at se. Men udover det hedder det. Ikke herudover, men udover det. Så har vi jo alle de her dejlige ting herinde. Der er jo kreativ verden, og så er der minigames. Vi kan tage den kreative verden først, tænker jeg. Så hopper vi sgu lige derud og giver gas. I stedet for at jeg løber hele vejen derud, så gør vi lige sådan her. Så siger vi servermenu. Der ligger sådan en masse muligheder hernede i menuen her. Vi har servermenuen. Det er den, vi skal bruge lige om lidt. Så har vi Gonzo-butikken. Der kan man købe rang og alt det der. Der er en masse ting herinde, hvor man kan gå ind og købe forskellige ting og sager til serveren. Det er super lækkert. Og så er der effektmenuen. Den kan man ikke bruge, medmindre man har rangen legende. Så den vil jeg ikke vælge tryk på. Derudover så har vi også den her lille dejlige lever-redstone torch. Hvis man højreklikker på musen, så bliver spillerne herinde i lobbyen, de bliver synlige, og så kan man gøre dem usynlige igen efter behov. Og jeg har lige valgt at gøre dem usynlige, fordi jeg tænker, at jeg gider sgu ikke have, at der render tonsvis af mennesker rundt op i fjeset på mig, mens jeg optager. Men vi skal ud i kreativ. Og der er to kreative afdelinger, kan man sige. Så hvis vi tager den første her, som er gratis kreativ. Det er en gratis kreativ verden, hvor man går ind og bygge, gå ind og claim et plot, og simpelthen give gas på at bygge et eller andet awesome derinde. Ved siden af den, kommer lige til at trykke på den forkerte her, så har vi super kreativ. Super kreativ, den er lidt anderledes i forhold til den kreative, eller til den gratis kreative verden her. Fordi herinde, der koster plotsene, de koster mønter, og de koster 25 mønter stykket. Og så har man så den mulighed, at man kan slå de her forskellige plots sammen. Så det vil sige, at hvis man har fire plots i en firkant op ad hinanden, så kan man merge dem sammen til en stor plot. Derudover så jeg kan bare godt lide at være med, at man kan betale for en plot, og så har man den i forhold til den gratis kreative verden. Fordi inde på den gratis kreative verden, der er plotsene, de er lidt mindre i forhold til, hvad de er herinde på super kreativ. Men vi kan lige hoppe ind og kigge, så lad os lige gøre det. Hvis vi lige hiver comparison frem her, hvis jeg kan få lov, tager vi den gratis kreative verden først. Så står der her, velkommen til kreativ, sluk en rød blok for at vælge et felt. Og det er der rigtig mange mennesker, der ikke ser, når de kommer ind. Jeg kan huske, at da serveren her gik live i fredags, og vi tøffede rundt og landede rundt herinde, så var der rigtig mange, der spurgte her, hvordan får man en plot herinde for helvede. Men det er så sådan, man gør det. Nu kan jeg lige se, om jeg kan finde en, så jeg lige kan vise det hurtigt. Som I kan se, så står der sådan en rød svamp lige i midten af plottet. Man kan ikke bygge plottet, før man ligesom har været henne til den røde svamp, lige give den et slag, og så har man claimet plottet, og så er det bare super duper. Så kan man bygge løs alt, hvad man vil på det her lille område. Men som I kan se, så er det ikke et ret stort område i forhold til, hvad der er inde i superkreativ verden. Så der hopper vi sgu lige ind og kigger. Så er vi inde i superkreativ verden, og som I kan se her, så er felterne altså en lille smule større. Der er også den fede mulighed ved, at når man køber felterne, hvis man køber fire for eksempel,
lige ved siden af. Lad os lege, at jeg har de her fire felter her. Og det er mig, der ejer dem alle sammen. Så har man altså muligheden for at merge dem, altså at slå dem sammen, så det bliver en stor plot. Hvert felt koster 25 mønter. Og når man kommer herind på Creative Mappen, så er det herinde i det her lille hus, vi har fået bygget. Det her lille Gonzo-hus. Der står simpelthen en masse information, som man lige kan løbe og læse. Så har man lige styr på, hvordan og hvorledes det hele fungerer herinde. Så det er super, super nemt. Og det er jo også en af fordelene ved at have de her store plots her, som man kan merge sammen, altså at sammensmelte dem. Det er, at man kan lave lidt større kreationer, man kan lave lidt vildere kreationer i forhold til, hvad man kan inde på den normale kreative, eller den gratis kreative. Hvordan tjener man penge til at kunne købe de her plots for? Og det gør man simpelthen inde i minigame-verdenen, hvor der er en masse forskellige dejlige spil, som vi kan gå ind og kigge lidt på, tænker jeg. Det gør vi sgu. Vi løber lige tilbage til lobbyen, og så kigger vi på de her dejlige, dejlige minigame. Herinde i lobbyen, der har du så endnu en gang mulighed for at hoppe videre til de her minigames. Det man gør, det er, at man tager sit kompas her, og herover i den her, der har vi minigames. Der kan man så se, der har vi Gonzo-arenaen, og så har vi Spleef, Hunger Games og Hide and Seek. Jeg er helt vild med at spille det der Gonzo-arena der. Jeg synes, det er awesome. Det er sådan PvP-baseret. Slå alt ihjel og være den første, der ligesom får vis antal kills. Det er sådan, hvad det går ud på. Spleef, det behøver jeg sgu egentlig ikke at forklare noget om. Hunger Games det samme, og Hide and Seek er jo også bare lige til. Men ved at deltage i de her minigames herinde, så er det simpelthen, at man optjener nogle XP, og man optjener noget mønt ved at deltage i de her spil. Selvfølgelig, hvis du vinder spillet, så får du selvfølgelig det mere i forhold til de andre. Men man optjener lidt ved at deltage i de her spil, og det er så herinde i minigames, at de her mønter de bliver optjent, så man kan gå ind i kreativ verden og for eksempel købe en grund eller et eller andet. Man kan også bruge mønterne til noget andet. Man kan gå herind. Der kan I se her, man kan købe de her forskellige ting herinde. En kassestjerne, pris 50 stjerne, 50 mønter, ildkugle, bronzekiste, guldkiste. Guldkisten koster 1600 mønter, sølvkisten 800 og bronze 400. Så er der mange. Det er noget, der kommer snart. Forvandlinger og kæledyr og alt det der. Så der er masser af muligheder for bare at give gas herinde og simpelthen gå amok på de forskellige ting. Men det her, det var simpelthen min lille gennemgang af serveren. Har du lyst til at prøve kræfter med serveren selv, så er du altså meget velkommen til den. Der ligger en EP nede i beskrivelsen, så du kan og tjekke den ud og prøve den selv. Jeg ved også, der kommer flere minigames til. Jeg ved, der er to under opsejling, som de arbejder på at få tilføjet til serveren. Og så er det jo egentlig bare at give gas herinde. Kom ind og bygge, hygge, hænge ud og bare chill. Mit navn er Dennis Gennem 625. Tak fordi du gad at kigge med. Ses på grønnen.